Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Gertrud om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan hun er mærket af kunsten. God kunst er kunst, som meget tydeligt er del af en strømning i tiden, men som samtidig tidsløst. Jeg kan godt lide dobbeltheden. Det skal kunne leve også på flere hundrede års afstand og stadigvæk sige os noget i dag. Kan du huske første gang, hvor du ligesom kunne mærke, at kunsten kunne noget særligt for dig? Ja, det kan jeg. Egentlig er det svært at pege på lige den ene situation. Men jeg tror, at det for alvor blev klart for mig, at jeg synes, billedkunst var utrolig spændende. Det var, da jeg gik i gymnasiet. Jeg havde varmet op til det nogle år inden, før jeg kom ud af en familie med mange kunstbøger i reolen, så det var ikke et ukendt terræn. Men lige præcis i gymnasiet fandt jeg ud af, at jeg synes, det var super sjovt at analysere billeder. Og analysere, det skal vi. Jeg har bedt Gertrud om at pege på et værk, der har særlig betydning for hende. Hvad er det særlige for dig i det her værk? Det særlige i det her værk for mig er, at det er et gruppeportræt af den familie, som er årsagen til, at vi i dag har noget, der hedder den Hirschsprungske samling. Billedet, vi kigger på, forestiller den Hirschsprungske familie. Mm. Det er Heinrich Hirschsprung selv, som står og kigger i en skitsebog. Det er herren i det brune tøj. Ved siden af ham er den ene søn, Oscar. Mm. Og dernæst er det den ældste søn, Robert, som sidder ned. Han læser avisen. Mm. Og så har vi de to yngste sønner over ved balustraden. De kigger ud af billedet og væk fra os. Det er Åge og Iver. Og så har vi helt over i billedets anden side datteren Ellen, den eneste datter. Hun er i færd med at strikke. Og hun sidder altså skarpt overvåget af sin mor, Pauline Hirschsprung, som samtidig er i gang med sit hækletøj. Mm. Så det er altså familien samlet en sommerdag på en veranda, ude ved et af de huse, som de boede ved. De flyttede ud af København om sommeren. Den skitsebog, som faren Heinrich står med, hvad er det for en? Det er en skitsebog, som indeholder en række portrætter og forstudie til det billede, som vi kigger på. Og det er jo en skitsebog, som er lavet af Per Skrøjer, for det er Per Skrøjer, som er kunstneren. Så de er altså i færd med at studere hans skitser til det, der skal blive til det værk, vi kigger på. Havde Per Skrøjer og Hirschsprung et særligt forhold? De har kendt hinanden, siden han brød igennem som en ung, talentfuld kunstner. Og Hirschsprung, han har set, at der var en ung, talentfuld kunstner, som måske havde større potentiale end så mange andre i tiden. Så han vælger hurtigt at købe hans værker og får en af de største samlinger overhovedet af Krøyers værker. Og han vælger faktisk også at støtte ham økonomisk, så han kan komme afsted på en af de her dannelsesrejser, som er så vigtige at komme afsted på. 4 år rejser han fra 1877 til 1881, og da han kommer hjem, så skylder han måske lidt, og så laver han det Hirschsprungske familiebillede, som han i øvrigt også får betaling for. Har du en yndlingsdetalje i det her værk? Ja, jeg har mange yndlingsdetaljer lige præcis i det her værk, og det er jo forfærdeligt svært at vælge. De sidder jo her med det fine muselmalede kaffestel. Der er 3 kopper, men kun 2, der er rigtig voksne. Og så er der også et par småglas, så vi kan se, at de faktisk har fået en lille en, fordi glaset er tomt. Der er kun lige en dråbe tilbage. Og vi kan jo også lægge mærke til, at den ene kop, den står sådan lidt væk fra de voksne, ud mod os. Og man fristes jo næsten til at tro, at det er Krøyer, der lige har rejst sig. Han har lige taget en lille en, og så han rejser, drukket sin kaffe og stillet sig tilbage og fået en god idé til et billede. Mm. Måske. Nu er det her værk fra 1881. Hvad er det for en tid? Vi befinder os i en tid, hvor det moderne gennembrud begynder at gøre sig gældende. Vi er tæt på. Det er jo den tid, hvor Georg Brandes holder sine berømte taler, som er med til at revolutionere både litteratur og kunstværken. Og det er jo en tid, hvor industrialiseringen den også buller frem herhjemme. Så det er også, kan man sige, nogle mennesker, der måske er taget væk fra København, for ligesom at nyde roen ude på landet. Det kender vi egentlig også godt i dag. Ikke? I en tid, hvor tingene går stærkt, kan man godt have brug for at have et refugie et sted derude. Hvis vi nu snakker om, at kunst, uanset hvornår det er fra, kan have en relevans i vores tid. Hvilken relevans har sådan et værk i dag? I dag, der ville vi måske ikke få malet sådan et billede her. Det er der måske ikke så mange, der vil, fordi det er både dyrt og bekosteligt og tager lang tid og meget andet. Men jeg tror, mange af os kan genkende trangen til at fastholde og skabe nogle erindringer og nogle minder. Og sådan oplever jeg også lidt det her billede. I dag der skaber vi minder og billeder på mange andre måder.
Og det er også interessant at se den her fordybelse, der er. Ikke? De er nok sammen, men de er det lidt hver for sig. Ikke? Det tror jeg, vi alle sammen vil genkende. Bare en lille bitte smule i hvert fald. Så det var bare et værk, men med mange fortællinger. Så mange tråde, der fører fra dengang frem til her og nu. Men det var bare et værk i en stor samling. Jeg tænker, ja, jeg kommer tilbage.